Nu skal du se, hvordan man eksploderer en hel verden i Minecraft. Og det er jeres gamle ven Johan her. Fuck dig, Morten. Hey, prøv at se mig, jeg kan lave bomber. Vil jeg se her? Så der mig lige denne her. Jeg tror lige, vi skal se den her. Og så løber den. Så løber den. Så fucking løber den. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Ja, og så er den server ødelagt. Fuck, det er egentlig sjovt. Hvor er jeg ond. Indrøm det lige, Rasmus. Sig til mig trygt og tydeligt. Og jeg fandt guld, og jeg fandt... Nå, det var bare mit gamle eksploderede hus. Hej. Fuck. Hvad fanden er det? Det var også mit gamle hus, tror jeg. Det er ikke springfilm. Prøv at se her. Film. Prøv at se her. Og så... Prøv at vente. Jeg laver bomber. Prøv at se her. Hallo, prøv at film det der. Prøv at se her. Wee. Prøv at se. Kaboom. Johan, det kan du bare ikke. Prøv at se. Prøv at se. Jeg springer miner i luften, klart. Kaboom. Kaboom. Vi laver en ny platform. Wee. Karl, den lille nørd. Vi nakker høns. Fuck, jeg er så vildt. Nikolaj, jeg er ikke vi er gået ind på en eller anden server, ikke? Så eksploderer vi det hele. Men prøv at se. Vil du se mig lave bomber? Altså, du er i gang med at lave, Johan? Jeg er i gang med at eksplodere hele verden. Prøv at se. Den kommer tilbage igen. Nej, ødelæg deres høst. Nej.